jeg hedder Laura. Hej, jeg hedder Sisse. Og vi har nu lavet en videorapport i fysik om atomer, isotoper og alt det, der hører ind under det. Atomer er umulige at veje på en normal vægt, og er derfor rigtig svært at angive i gram. Og hvis man skulle angive det i gram, ville det være rigtig svært både at skrive, men også at læse det. I stedet for at skrive enheden i gram, så bruger man i stedet enheden unit. Altså en proton og en neutron vejer begge to 1 unit, hvor en elektron kun vejer 1/2000 del af en unit, og det er det samme som 0,005 unit. Unit er en enhed, man bruger til at veje både elektroner, protoner og neutroner, og unit kan forkortes til U. Når man gerne vil finde massen på et atom, kan man bare tælle kernepartiklerne. Et atom kaldes også en nuklid, dog kun hvis atomet har et bestemt antal protoner og neutroner. Der er en speciel skrivemåde at skrive en nuklid på. Protontallet angiver, hvor mange protoner der er i kernen, og det er også atomnummeret. Kernetallet angiver det samlede antal af protoner og neutroner i atomkernen. For at finde neutrontallet skal man minuse kernetallet med protontallet. En elektron er atomens mindste del og har en negativ elektrisk ladning. Elektroner flyver i baner omkring atomkernen. Det er de elektriske tiltrækningskræfter mellem de positive protoner og negative elektroner, der gør, at elektronerne ikke flyver væk fra kernen. Atomers elektroner bestemmer stoffernes kemiske og fysiske egenskaber. Elektronerne flyver som sagt rundt i baner omkring atomkernen. Der kan være mange baner i en skal. Jo større skallen er, jo flere baner er der. Man kalder elektroners baner for elektronskyer. Der findes forskellige former for baner. Nogle er runde, og andre er ballonformede, som er bundet på midten. En proton er positivt ladet. Som jeg også kan se her, er den en del af atomkernen. En neutron er neutralt ladet, som også ligger i ordet. Den er også en del af atomkernen. De fleste grundstoffer har forskellige versioner eller udgaver af sig selv. For eksempel klor. Klor har 9 udgaver af sig selv, hvor polonium har 23 udgaver af sig selv, og disse udgaver kalder man isotoper. Det vi har her er et isotopkort. Et isotopkort bruger man til at aflæse eller tælle, hvor mange isotoper der er af hvert grundstof. For eksempel nummer 18, argon, den har 8 udgaver af sig selv, eller 8 isotoper. Hver isotop har en farve, og de farver viser hvordan eller hvor meget den er radioaktiv. Bakterier i f.eks. kød har gjort, at man i mange lande taler om at bestråle madvarer med gammastråling. For strålingen dræber nemlig bakterierne. Gammastråling kommer fra f.eks. fra det radioaktive stof copper-60, som man også bruger til at stråle kræftceller med. Så derfor kan man snakke om, hvorvidt det er en god idé at bestråle kød og madvarer med gammastråling. Det jeg synes der var sværest, det var nok, at man nemt kunne blande alle de der svære nye farvetryk sammen. Og det gjorde også, at man blev nogle gange lidt forvirret. Men til sidst så fandt de ud af det. Det jeg synes har været sværest, det var at forstå det med unit. Det gav ikke rigtig mening, men da du fortalte om det, så gav det mening. Ja, Anders, vi kommer virkelig til at savne dig. Du har virkelig været til stor hjælp, når vi ikke har kunne finde ud af det i fysik. Vi kommer som sagt rigtig meget til at savne dig, og selv når der var den mindste ting, vi kunne finde ud af, så var du der altid lige på det tidspunkt, vi kaldte på dig. Vi kommer til at savne dig, Anders.